Mediernes dækning af konflikt for eksempel er mere sådan objektive rapporter og afhandlinger af den slags. Ja, så det jeg vil i dag, det er at læse nogle eksempler på den her meget sådan kropslige og stedslige og hverdagslige erfaring af krig. Og det første jeg vil læse, det er en syrisk kvindelig digter, der hedder Rasha Omran, som nu bor i Cairo. Og hun har skrevet en digtsamling i 2014, der hedder Panorama af død og ensomhed, eller Panorama al Mord al Wahsha. Og i den digtsamling, der er der sådan et jeg, der befinder sig på et meget klaustrofobisk lokale, eller sådan et lille rum, der er fyldt af kropsdele og blod, og det er ret utroligt. Men det er et rigtig godt eksempel på, at meget af den her nye syriske litteratur er meget kropslig, fordi der jo er så meget vold desværre i de her år i Syrien. Og så er det et eksempel på, hvordan jeg dels identificerer sig med omverdenen, der er krigsramt, men også rigtig meget med andre kroppe. Altså der er ikke rigtig et skel mellem jegets krop og de andre kroppe. Og det betyder, at jeg rigtig ofte, fordi at jeg er omgivet af alle de her døde og sårede mennesker, selv føler sig som en død eller en såret. Så ja, det vil jeg læse med det. Og de her digte er blevet udgivet på forlaget Virkelig i en lille tryksag i 2015. Intet kunne have forhindret min fragmentering. Jeg betragtede mine lemmer, der lå spredt over fliserne. Denne hånd genkendte jeg let. Jeg genkendte tæerne, adskilt fra venstre fod, og jeg genkendte den sorte skønhedsplet øverst på ryggen. Skønhedspletten, som jeg altid viste frem, hver gang jeg glemte mit navn. Jeg genkendte en blodplet nederst på væggen, og jeg genkendte navlen, der lå som et gammelt lommetørklæde under sengen. Kun hovedet med alle dets detaljer, hovedet, der hang foran den sorte skærm, som et søm på en tom væg, var fremmed for mig. Panorama al-mort wal-wahsha. وما كان لشيء أن يحول دون تفتتي. كنت أراقب أعضائي موزعة على البلاط. تلك اليد أعرفها جيدا وأعرف أصابع القدم اليسرى المبعثرة. وأعرف الشامة السوداء في أعلى الظهر. الشامة التي كنت أبرزها دائما كلما نسيت اسمي. أعرف بقعة الدم أسفل الجدار. وأعرف السرة الملقاة تحت السرير كمنديل عتيق. وحده الرأس بكل تفاصيله. الرأس المعلق أمام الشاشة السوداء كمسمار في فراغ الحائط كان غريبا عني. At jeg køber en grøn plante, at jeg finder et sted til den i et hjørne, skifter dens jord hver anden dag, sidder i dagvis og betragter, hvordan den langsomt vokser mod loftet, at jeg tæller dens få nye blade og flytter den til et andet hjørne, tænder lyset for den, så den kan ånde, slukker det igen for at se, hvad den kan holde til. At jeg navngiver den efter dem, jeg har mistet, så jeg kan huske, hvad den hedder. At jeg kærtegner den, før søvnløsheden sætter ind og efter morgenens mareridt. Betyder ikke, at jeg dyrker håb. Jeg dyrker min ensomhed. أن أشتري نبتة خضراء. أن أرتب مكانا لها في زاوية الغرفة. ثم كل يومين أبدل لها التراب. أن أجلس أياما وأنا أراقب صعودها البطيء باتجاه السقف، أن أحصي أوراقها الجديدة القليلة، أن أغير لها الزاوية، أن أشعل الضوء لها كي تتنفس، ثم أطفئه كي أختبر احتمالاتها، أن أطلق عليها أسماء من فقدتهم كي أتذكر اسمها، أن أداعبها قبل تقلب الأرق وأداعبها بعد كوابيس الصباح، ليس أنني أربي الأمل، أنا أربي وحشتي. Sidst på aftenen bringer jeg mine spredte lemmer tilbage til deres pladser. Måske placerer jeg min højre hånds fingre på den venstre fod. Måske arrangerer jeg mit ansigts detaljer forkert. Måske sætter jeg mit hjerte på en af nyrenes plads. Men når jeg vågner i morgen, vil jeg vide, at jeg er vågnet som et komplet lig. وفي آخر الليل أعيد أعضاء المبعثرة إلى أمكنتها. قد أضع أصابع اليد اليمنى في القدم اليسرى، وقد أخطأ في ترتيب تفاصيل وجهي،
وقد أضع القلب مكان إحدى الكليتين، لكنني إذا ما استيقظت صباحا سأدرك أنني استيقظت كجثة مكتملة. Ja, og det næste, jeg gerne vil læse noget af, det er en af de digter, jeg skriver speciale om, der hedder Han er Lizard.